Han rockede. Hurra! Fristokker, han rockede. Christoffer, han rockede. Han rockede, han rockede. Der er det, der er det. Hurra for mig. Hurra for mig. Hurra, hurra, for hjælpen er på vej. Nu får vi at se, om Peter har for alvor slanket sig. Vi hænger i og får ham fri, ja nu er hjælpen på vej. Med et træk og med et hild, vil vi redde hans skære liv. Vi hviler ikke før, vi ser den åbne dag. Nu sviler vi lige, til Peter er blevet frie. Vi ærger vores andre, i tykke bamseskanker. Han suser lige ud af båden. Hurtigt, blad videre!